Han kan fransk. Jeg er 8 år, han er 11 år. Og vi vil godt, det er engelsk. Vi vil godt vise, hvordan man hopper op i en kaststen. For først og fremmest skal man have en forgaffel, og man skal være 4. gear her. Kan I se? Og her skal man være i 1. gear. Nu vil jeg prøve at vise jer det. 1. gear. Er I klar? Balancen i en cykel, den kommer til at gøre sådan, så man kan komme op. Prøv at kigge, nu gør Kasper det. Nej, det ved man. Ej, han gjorde det. Bakgear! Hvorfor er der ikke noget bakgear på den her? Jeg aner det ikke. Det er provokerende. Vi kan også vise, jeg skal lige vise jer noget andet. Prøv at komme med. Ja. Hvorfor den her bakke er skæv? Sådan er det lavet. Når man kører ned af sådan en her sti, når man først og frem er først bragt lige her, lige meget om ikke. De må kun gå en halv meter ned for der hvor stien er, for ellers glider man ned. Skal man trække her, skal man bremse her, fordi hvis ellers, så gør man sådan her, næste balancen. Så kan man videre her, videre. Så skal man have meget fart på, ikke? Og så er det meningen, jeg skal hoppe op her, vende mig om, op her, ned, og så igennem her. Det vil jeg vise jer nu. Og det er en stor udfordring, ikke? Og jeg siger jer, det er ikke noget, I skal prøve derhjemme. Hvorfor laver du så den her video, hvis I ikke skal prøve det derhjemme? Fordi man skal... Han er bims. Er I klar? Man kan se det bedst nede. Så har du vist ikke nok fart på lige der, vel? Der havde jeg vist ikke nok fart på at se jer. Nu tager jeg den igen. Efter den her stykke. Lige. Det er fordi, det der, ja, sådan der. Så er jeg nede, ser jeg. Nu skal I se, hvordan man kommer op igen. Det letteste.
kan man gøre sådan. Så en cykel, den bliver endnu mere bedre. Nu vil jeg vise jer, hvordan man hopper. Så man ikke rører på forhjul og slår en salto, ligesom jeg gjorde i min app. Så stiv i ryggen, så når man lander, så står man sådan her. Mans benene og armene skal kun tage slaget. Ellers kan det jo være, at man får rygproblemer, ikke? Ja, ellers kan man få rygproblemer. Så skal ens pedaler være lige, når man hopper. Så skal man gøre sådan her. Op her med forhjulet og så ned. Det vil jeg godt vise jer nu. Og jeg håber, I kan lide min video. Ja, altså kun 8 år. 8,5 år. Jeg ved ikke så meget. Okay. Nu dør han. Pas på der. Der kommer en skævt. Hvis I vil vide det, hvor det her, det er i Tostrup. Hvis I bor i Tostrup, så er I heldige. Så skal man køre ned her. Ej. Det bliver i hvert fald svært. Så kom med. Jeg kan det så. Hvor I skal kunne gøre sådan her, så sæt forhjulet herop, så kan I køre ned af her, og så ud. Men jeg kan desværre ikke finde ud af at køre baglæns endnu. Jeg har desværre kun 8 år. Du behøver ikke hele tiden at sige det med. Hey. Jeg skal dog nogle gange. Nogle gange er det godt at være dum.
rod. Og jeg ved ikke. Benja, skal vi ikke slutte nu? Den her varer 10 minutter. Nu synes jeg, vi har lavet nok for i dag. Jeg skal nok lægge en anden video ind. Peace. Farvel. Peace.